Velkommen til Plan B. I dag skal vi også lave nogle sjove ting. Det er Dil, det er Enes, og det er Berat. Det er mig, mener jeg. Det er mig, der altid tager videoerne, og det er min telefon, der tager videoerne. Og i dag skal vi også ringe på klokkene og stikke af. Bye, nu gør vi det. Godt. Tag lidt, dreng. Hey, hvad så? I dag så er der... Skal vi ikke række folk til bussen? Nej, det synes jeg ikke, det er så godt. Fordi næste gang i det anden video, så gjorde vi det. Og der var en dame, der stoppede selvfølgelig og blev sur. Det var ikke en dame, det var en mand. Ja, det var en mand. Og vi gjorde det ikke i video. Vi gjorde det uden. Gjorde vi ikke uden. Jeg tænkte, vi kunne lave en video. Men undskyld, for vi viste det. Og vi stak for med A. Der er der en bil. Og F4 der kom. Der er en bus. Der er der en bus. Jeg kigger på mig, fordi jeg tog video. Der var der også en dame, der kørte bil. Bussen kommer kom. Vi skal lige ringe på klokken først. Eller skal vi ikke lave nogle sjove ting i dag? Skal vi lave hammer om lysing i dag? Nej. Okay, hvad skal vi så? Vi skal lave saltoer. Saltoer? Adil, vi skal lave nogle sjove ting. Kom. Kom, vi skal lave nogle sjove ting. Kom. Jeg er lidt træt nu. Og lige før lavede vi en video, det kan I godt huske. Der ringer vi også på andres klokken. Men der er ikke engang gået en dag, så vil vi tænke på, at vi kan lave en til video. Og de er alligevel igen sammen med mig. Så de er ikke gået endnu. Enes' mor kommer nok og henter ham efter. Kom. Dreng, kom. Ja. Der er en hund. Jeg laver. Kom, dreng. Dreng, kom. Okay. Jeg kommer, mand. Jeg siger det ikke til dig. Hvem er den der klokken? Den der. Den der? Nej. Vi skal have nogle steder for at stikke af. Jeg har en telefon, slap lige af. Tænker du på mig? Eller hvad? Jeg har en telefon i hånden, jeg kan ikke gøre det der. Det er ikke nat endnu. Kom. A4, ikke kom efter os. Jeg er ligeglad. Kom. Nej. Dreng, kom. Kom. Adil, kom nu. Vi ringer og stikker af. Okay? Okay, nu er det en af jer to, der ringer, okay? Ja, næste video ringer vi jer. Ja, så er det Adil. Adil, det er din tur. Lav sten, saks, papir, hvem skal være? Okay, men jeg skal ikke. Sten, saks, papir. Okay. Anna skal ringe. Er du klar? Ring på den nederste. Ja. Ring. Nå. Hej, 4. Er I klar, venner? Der er en snegl her. Er I klar? Så starter vi. Lige om lidt. Der er skræt her.
Bedre se lige den snegl, dreng. Skal jo dræbe den, dreng. Nej, Ej, det er sødt. det er Det synd. er altid, jeg gør. Okay. Du tør det ikke. Det der, det er Adils lille søster, og det er hendes ven. Kom. Nej, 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 nej. Vi gør det ikke. Kom. Kom med din. Kom on, dreng. Vi må lave nogle sjove ting, ikke? Det er nok. Kom, lad os løbe. Løb. Dreng, løb. Kom bare efter mig. Og nu skal vi banke på en anden vores ven. Nej, vi skal ikke ringe på. Og spørge, om han vil ud. Nej, det skal vi faktisk ikke. Det skal vi ikke, nej. Og er det ring? Nej, Annes ring. Ja, jeg er klar til at stikke af. Ui, stik af. Stik af. Kom herned, dreng. Kom herned. En dag, så kan vi alle sammen også lege dåse lidt. Dåse, det er sådan en dåseskivleg. Kom der ind. Det var en god video. Kom. Drenge. Vi er i video lige nu. I skal ikke være så stille. Vi skal tale og... Skal vi ikke lidt lege dåse? Men hvordan? Skal vi lege dåse? Det kan vi dog ikke. Jo. Jamen, du har en telefon i lommen. Jeg tæller. Okay. Jeg tæller til 3, så tæller jeg. 1, 2, 3, nu. Fri for rotter og mus i mit hus. Fri for rotter og mus, mener jeg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Jeg kan ikke se noget nu. Jeg tager bare for telefonen. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hvad er der, 4? Jeg tror, det er meget for meget. Det er lige meget. Du står og rækker for, selvom jeg ikke har gjort dem noget. Det er lige meget. Nej, det er. Det er lige meget. Jeg er ældre end dem. Hvor mange år er du? Okay, vi leger dåsen nu af 4. Ja. Hvem vil være med? Jeg kan ikke finde ud af det også, uden der er en, der tæller med mig. Okay, af 4 kan tælle med dig. Ja. Nej, men Jessica, hun tør, jeg kan godt lide. Okay, men jeg skal lige finde drengene først. Så kan Jessica også komme med til at finde. Det er ved at regne. Det er ved at regne. Jeg går lige og finder drengen. Er det lige dåsen? Er det lige dåsen? Er det lige dåsen? Er det lige dåsen? Vi sagde det begge to på samme 1, tid. 2, 3, kom på mig. Nej, jeg har sagt det. Okay. Er de lært fundet lige nu? Anna så jeg også. Anna i dåsen! Jeg har set at du gemte dig der. Adil, du skal tælle. Er det ikke en af de der? Nå ja, A4, du tæller sammen med... hvad er det, du hedder? Mia. Mia. Eller hende der, mener du med elfetøjet? Lige meget. Jeg gider ikke at være med til det. Vil du? A4. Og der er ingen, der har ramt mig. A4, vil du? Ja. Okay, så det er dig, der skal tælle A4 nu. Nej, lige nu, jeg tæller bare. Okay, tæller det. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
gemmer vi os lige her. Ellers er der. Han er ikke kommet endnu. Han er der ikke. Han er ikke ved at komme, han er der. Okay, jeg er parat. Jeg går nu. 1, 2, 3, fri for mig! Jeg er noget der, Dille. Anders, det er sådan. Nej. Dennis, du skal til. Hvem er 4? Er 4 ikke med? Boller de? Kom nu, Anders. Hvor meget skal jeg til til? Bare 30, ja. Okay, 1. Frisk på røv. Nej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Frisk på røv, mus. 19, 20. Er det lidt også? Nej, fordi du tog den forkerte. Nej, den rammer alle. Okay, det skal være. Vi ret til alle ud, dåsen. Løb, Berat, løb, løb. 1, 2, 3, fri for mig. Hvor så det ud, alle ud, dåsen? Er du af dåsen? Nej, det kan Jo, det kan man godt. Nej, Det kan man. Nej. Volder man kan. nej. Jo. Nej. Jo. Okay, så tæller jeg igen. Frisk på røv, mus. 1, 2, 3, 4, 5. Du kiggede. Nej. Du kiggede, jo. Nej, hvor jeg kiggede. Jeg så det. Sig volder, jeg ikke kiggede. Hvor var jeg kiggede ikke, hvor jeg kiggede. Nej, ikke lyv, du siger det forkert. Nej, jeg Ellers hvis du har kigget, så bare sig, jeg Nej, kiggede. jeg har ikke kigget. Okay. 1, Kom. 2, 3, 4. Vi gemmer os her. Vi gemmer os her. Så kan han ikke finde os her. Jeg ved ikke, om I kan høre mig, men... Jeg kommer. Okay, jeg ved det. Vi skal ind nu, drenge. Og vi ses. Bye. Hvad? Prøv lige at spørge mig til, du må blive lidt ude. Nej, jeg må ikke blive lidt ude. Bye, bye. Og det regner vildt. Bye, bye. Og ja, det gør det. Bye, bye. Sig vi ses, dreng. Vi ses. Sig vi ses. Vi ses.
Vi ses i morgen. Eller vi ses lidt senere. Vi ses lidt senere. Ja, i dag tager vi også lidt en video. Og hvem er det? Nå, det var ikke din mor. Og bye bye.